Bantam Battle Tanks ny super detaljeret minikampvogn med indbygget skydesystem. Bird. Bantam Battle Tanks er en serie af de her minikampvogne, hvor du kan køre op til 4 mod hinanden. Det der er unikt, det er, at du kan sætte holdene. Du vælger, om det er 2 mod 2, 1 mod 3 eller alle mod alle. Altså, de her minikampvogne er helt unikke i detaljeringen. De er virkelig, virkelig flot malet. I første serie er det de her tre kampvogne for Operation Desert Storm. En englænder, en russer og en amerikaner. De her tre kampvogne er RTR, altså med kampvogn og sender. Allerede nu er der mange flere tanks på vej, og de fås også løs, så hvis du allerede har et ready set, så kan du tilkøbe en ekstra tank. I kassen er der senderen og kampvognen. Så er der et lille bitte diorama, du kan stille kampvognen på, når den står på hylden. Og så er den her super fede lille feature, du kan sætte hen over IR-sensoren. Sådan der. Så den også bare ligner en million, når den står til pynt. Styringen foregår via et infrarødt signal. Det betyder, at man får bedst forbindelse, hvis man peger senderen i retning af kampvognen. Rækkevidden er op til 6 meter. Du tænder den lige her i midten. Og herover er der en drejeknap, hvor du lige kan skrue ned på lyden. Så har du her en skyder, hvor du kan vælge hold A, neutral eller hold B. Her har du en skyder, hvor du kan vælge mellem de 4 kanaler. Her der styrer du kampvognen frem og tilbage og rundt. Og her styrer du tårnet. På de her 2 knapper kan du trimme retningen. Og her har du maskinkanonen eller kanonen. Nede under kampvognen ligger der et lille lipobatteri. Herunder er også ladestikket. Kampvognen lader fra senderen. Der er sådan en lille port, hvor ladestikket ligger inde i. Man kan også tilkøbe en USB-lader. Ladetiden er cirka 20 minutter, og køretiden er op til et kvarter. Bantam Battle Tank er super fed. Det er klart, det er sjovt, hvis du har nogen at skyde imod. Jeg får lige fat i et par venner, og så skal vi altså afgøre, hvem der er den sejeste. Det er ret cool, at lyden i senderen tilsvarer kampvognen. Nu kan I lige prøve at høre, hvordan det lyder, når en russer den slår i gang. Hvis den altså vil starte. Åh, den kom der. Nå, skydespil fungerer på den måde, at man har 4 liv. 5. gang, så er det ude med en. Man kan se, at man bliver ramt, fordi dioden oven på kampvognen den begynder at blinke og skifte farve og blinke hurtigt til sidst. Det er utroligt udfordrende. Selv med meget lidt plads, så bliver det faktisk ret svært at køre. Og i kampens side kan man godt lige komme til at vende senderne i alle mulige retninger. Det er faktisk ret vigtigt, at man peger den i retning af kampvognen. Super fedt system. Bantam Battle Tanks. Det her, det holder hele vejen. Man skal lige vente sig til, at man skal pege sætter ned mod kampvognen, for at det spiller. Men skydesystemet, det holder hele vejen. Det var mig, der tabte og skulle give fredagskage. Men jeg tror, de andre, de har snydt.